Hej Philip. Hej. Hvor gammel er du? Bare for det første. Jeg er 42. 42, okay. Nå, jeg tænker bare at starte det fra en ende af, så hvordan var din barndom bare sådan umiddelbart? Jamen, jeg har haft en rigtig sikker, tryg, kærlig barndom. Opvokset ude i Tostrup ude i Vestegnen. Opvokset hos en mor og far. Jeg skal lige sige, at jeg er adopteret fra Sydkorea. Jeg kom til Danmark, da jeg var 4 måneder. Men jeg har haft en rigtig, rigtig kærlig, sikker, tryg barndom. Meget privilegeret. Voksede op i en stor villa på en bred villavej. Min far var direktør, min mor var handelsskolelærer. Har haft alle de ting, som jeg kunne ønske mig i min barndom og opvækst. Når det er, at du så som selv sagt har haft den her privilegerede barndom, hvordan tror du så, at nattelivet og de her sådan stoffer har taget så godt fat i dig? Jamen, jeg tror egentlig, at det er sådan meget tilfældigt, at jeg lander i alt det der med byen og stoffer og fest og farver og sjov og ballade. Jeg var 19 år, da jeg blev introduceret til klubmiljøet inde i København. Jeg tror, baggrunden for det er sådan helt normalt, når man er ung. Vil man gerne have det sjovt sammen med sine venner, så det er der jo ikke noget underligt i. Jeg møder så stofferne på det sted, jeg har tænkt på, da jeg er 19 år. Og det åbner sig op for hele den her verden her, der bare virkelig fik fat på mig. Jeg plejer også at sige, at det var ikke stofferne, jeg blev afhængig af, det var jo følelsen, det gav mig, jeg blev afhængig af. Ja, så er de her stoffer, er de blevet sådan lidt af sådan en flugtvej? Blev de det på? Eller? Til at starte med var det jo ikke noget, som jeg tænkte over. Jeg havde et rigtig godt liv. Jeg havde gang i en karriere, da jeg var 19 år. Havde min egen lejlighed, var flyttet hjemmefra. Havde et godt job, tjente mange penge, egen bil, masser af venner omkring mig. Så der var det jo med en intention om, at det var sjovt at lave fest og farver. Jeg var ung, fyrede den af, levede livet. At det så på et senere tidspunkt blev en flugt. Det er jeg så blevet bevidst om i dag, ikke? At det har det været for mig i rigtig, rigtig mange år. Hvornår var det, at det sådan gik op for dig, at det ikke længere bare var fest og farver? Altså, det er jo først noget, der er gået op for mig herinde for de sidste 3-4 år med det arbejde, jeg har lavet med mig selv. Mens det stod på dengang, det var ved at være nogle år siden, jeg var ung. Jeg mistede min mor, da jeg var 21. Det satte skub i rigtig mange ting. Der begyndte jeg virkelig sådan at gå all in på alle de her ting her. Med bylivet og stofferne og miljøet og livsstilen. Det var sådan det hele, der fik fat i mig, ikke? Og der kan jeg jo godt se i dag, at det var en flugt, jeg ligesom var på for at ikke at skulle mærke mig selv. Ikke skulle mærke sorgen og smerten efter tabet af min mor. Ja, så jeg bare spørge ind til os. Du har sagt, at du har lavet en stor forvandling de seneste 3 år. Jeg tænker også bare, at dine drømme fra da du var barn, og så i løbet af de her 3 år også, altså nu hvor du har lavet sådan en stor ændring i dit liv. Hvordan har de ændret sig? Sådan, hvad drømte du for, da du var barn, og hvad tænker du, hvad drømmer du om nu? Det er egentlig et rigtig godt spørgsmål. Jeg har haft en lang karriere inden for detailbranchen, har været selvstændig også, og der må jeg være helt ærlig omkring, der var det meget penge, der drev mig. Jeg havde en masse drømme og ambitioner om, at jeg ville være kæmpe stor og haft egen 7-Eleven, og jeg var meget styret af prestige og penge. Og der må jeg sige, at den rejse, jeg har været på de sidste 3 år, er noget helt andet. Jeg er på pædagogseminariet nu og er i gang med at uddanne mig til socialpædagog. Og det vælger jeg jo, fordi jeg netop har den historie med mig, som jeg har. Men også det her med, når man har været der, hvor jeg har været for 4 år siden, hvor at jeg egentlig prøvede faktisk at tage billetten væk herfra. Altså prøve at tage mit eget liv, fordi jeg kom så langt ud. Og så fik en chance mere. Der er jeg følt en kæmpe forpligtelse og et ansvar om at bruge min historie og bruge mine evner og kompetencer, jeg har til at komme ud og hjælpe en masse mennesker, som har brug for hjælp. Ja. Så hvordan finansierede du det så? For jeg tænker, at det må være relativt dyrt at have gang i en livsstil med stoffer. Jeg har lavet meget lort. Jeg har lavet underslæb af en virksomhed for mange år siden for rigtig, rigtig mange penge. Jeg har desværre levet et liv som svindler bedrager også, hvor jeg har udnyttet andre folks tillid. Det har været familie, det har været venner, det er gået ud over, det har været mennesker, jeg ikke kender. Svindler bedrag inde på nettet har jeg også gjort rigtig meget. Jeg har lavet rigtig meget lort for at finansiere mine afhængigheder. Ja. Hvad er det, der har gjort, at det var så svært at bede om hjælp eller få hjælp? Ja, altså, jeg har i hvert fald fået øjnene op for det forløb, jeg har været igennem. Jeg har også været i behandling, og afhængighed er bare nogle ret stærke kræfter.
havde du spurgt mig for 20 år siden, så havde jeg jo sagt, at man skal da bare stoppe med det, man nu er i gang med. Ikke? Nu har jeg selv prøvet at være i misbrug, både stoffer og gambling har været et kæmpe stort problem for mig. Det er bare nogle sindssygt powerful kræfter, der er på spil. Og jeg tror for mig, grunden til, at det var så svært for mig at sige stop til det liv, det var en ting selvfølgelig, at jeg kommer så langt ud, som jeg gør, men også det, jeg har med hjemmefra. Jeg har ikke rigtig lært det her med at sætte ord på følelser. Jeg har ikke rigtig lært det her med, hvad giver det, når man rækker ud til et andet menneske. Så på en eller anden måde har jeg været følelsesmæssigt handicappet, tror jeg. Og har ikke rigtig vidst, hvordan jeg skulle række ud, da jeg sad i det lort i så mange år. Mm. Ja. Hvordan vil du sige, at det her misbrug og så måske også svindel har sådan haft en effekt på dine relationer? Ja, altså det har haft store konsekvenser for mig, det liv, jeg har levet. Jeg mistede både kontakten til min familie undervejs. Jeg har mistet rigtig mange venner undervejs. Folk tager jo også afstand, når man har en adfærd, som jeg havde. Og det kan jeg sagtens forstå. Jeg vil selv tage afstand til, hvis der er en af mine venner, der opfører sig, som jeg har gjort i rigtig mange år. Så det har kæmpe store konsekvenser, og det har en kæmpe pris, når man ikke bare får et misbrug, men også når man begynder at gøre nogle ting over for de mennesker, som stoler på en, som holder en, som elsker en, og man begynder at gøre noget med at svigte deres tillid og sådan noget, så er det jo klart, at folk bare siger farvel og tak. Er du kommet i kontakt med for eksempel familie og gamle venner igen efterfølgende? Ja. Altså hvis den rejse, jeg har været på de sidste 3,5 år, har været livsændrende. Jeg har også et arbejde. Jeg arbejder på Gadens Stemmer og har gjort det i lidt over 3 år nu. Og det er ligesom der, jeg begynder at finde ud af, hvad gjorde det for mig at være åben og ærlig og tage ansvar for det lort, jeg har med mig for første gang i hele mit liv. Og det har givet mig mit liv tilbage, det har givet mig selv tilbage, det har givet mig mine værdier tilbage, min integritet tilbage. Altså, det har simpelthen givet mig et liv igen, og gøre de ting, som jeg har gjort. Ikke? Og jeg vil sige, fundamentet for mig, det liv, jeg har i dag, det er ansvar. Altså taget ansvar for alt det lort, jeg har med mig. Hvem oplevede du så sådan hjalp dig, eller hvad? Og sådan hjalp dig ud af det her miljø i sidste ende? Der er mange faktorer, der spiller ind. En ting er behandling. Vi har et behandlingssystem her i Danmark. Det er jo det, her har været igennem. Jeg får lejlighed for lidt over 2 år siden af Københavns Kommune. Det var selvfølgelig også en kæmpe stor hjælp at komme væk fra det der liv som hjemløs, som jeg også har været. Boet på masser af herberger. Jeg har været en del af de stoffrie fællesskaber her i København i en årrække også. Det har også givet mig rigtig meget. Jeg har forsonet med meget af min familie. Jeg har forsonet med mig selv. Vigtigst af alt selvfølgelig. Og så har jeg også fået nogle gamle relationer tilbage. Så alle de ting lagt sammen gør, at jeg står der, hvor jeg står der. Ja, hvordan lever du så i dag egentlig? Hvad kan du give af råd til os, bare tænke os unge mennesker, eller bare generelt til folk for, altså hvad har du lært i dit liv, kan man sige indtil videre? Jeg tror, jeg er meget forsigtig det, når man giver råd. Jeg har også fået det spørgsmål masser af gange af forældre. Jeg har været med ude med mit arbejde. Jeg har haft masser af skoleklasser med ude. Jeg er altid meget forsigtig det med råd, fordi min holdning er, at min historie, min rejse er jo min rejse, og vi har alle sammen hver vores rejse. Jeg har valgt at være åben og ærlig omkring min historie, og så kan folk jo selv vælge, om de kan bruge det til noget eller ej. Jeg vil sige, det jeg plejer at sige, når det er folk, de spørger, om jeg har et råd, om det så er unge mennesker, eller om det er voksne mennesker, det er, jeg tror på åbenhed og ærlighed mellem mennesker kan gøre rigtig meget. Altså det, jeg praktiserer også ved at sidde her sammen med jer i dag, er åben og ærlig. Jeg tror på den virkning, det kan have på andre, på jer, eller hvem der nu hører min historie, tror jeg kan have en kæmpe stor effekt på, at folk måske får truffet nogle andre beslutninger, end hvad jeg valgte at gøre. Men det er bare vigtigt for mig at sige, at jeg råder aldrig folk til noget som helst overhovedet. Ja. Hvad er det, du konkret laver med Gadens Stemmer? Jamen, jeg fortæller min livshistorie. Ja. Jeg tager folk med ud, der køber de her ture her. Vi er pt. 50 guider på landsplanen, og vi er 50 mennesker med hver vores livshistorie. Og vi har et arbejde, hvor vi tager folk med ud, der gerne vil høre en historie om udsathed på den ene eller anden måde. Og det er ligesom der, jeg finder ud af, at jeg kunne faktisk bruge min historie til noget
positivt for første gang i hele mit liv. For mig har det jo givet mig en frihed for første gang nogensinde i mit liv. Egentlig at få sat ord på, hvad jeg har med mig, og det har gjort, at jeg ikke er tynget på samme måde af skyld og skam. Hvad vil du selv sige var vendepunktet i dit liv? Vendepunktet for mig, det har været, da jeg sagde ja tak til at arbejde for Gadens Stemmer. Ja, det var det kæmpe store vendepunkt. Ja. Hvad vil du sige, ud fra det du laver nu, er din håb og mål for fremtiden? Jamen, jeg har en tro på, at der er jo nogen, der skal stille sig frem og fortælle om, hvordan det er at leve et hårdt liv. Og det var ikke lige det, jeg havde forestillet mig, da jeg var teenager og havde masser af drømme og havde et rigtig godt liv. Var det ikke noget, jeg forestillede mig, at jeg skulle ende med sådan et liv, som jeg gør. Men det gjorde jeg, det kan jeg ikke ændre på. Min drøm er at kunne bruge mig selv og det, jeg har med mig, til at kunne indgyde tro og håb i et andet menneske, som måske potentielt har været lige så langt ude, eller er lige så langt ude, som jeg selv har været. Jeg tror på, at når et andet menneske tror på dig, så kan man gøre rigtig meget. Der er også den her kliché, at tro kan flytte bjerge, og det tror jeg 100% på, at når man tror på et andet menneske, der var også nogen, der troede på mig, så tror jeg, at man kan få det her menneske til at rykke sig rigtig, rigtig meget. Og det er derfor, jeg både gør mit arbejde med Gadens Stemmer, og det er også derfor, jeg er i gang med at tage den uddannelse, som jeg er i gang med. Hvem føler du greb dig, da du havde det sådan allersværeste selv? Ja, men det har været mange. Altså, det har været behandlere på de behandlingssteder, jeg har været på. Det har været pædagoger. Det har været sagsbehandlere i Københavns Kommune. Det har været socialrådgivere. Det har været mennesker, jeg har været behandlet med. Man finder også en samhørighed på en eller anden måde, når man er i behandling. Man kæmper jo med de samme problemer. Så der har været rigtig mange mennesker, der har hjulpet mig undervejs. Så det er ikke sådan en enkeltstående person, jeg kan give æren for, at jeg har fået mig et rigtig godt liv. Det er rigtig, rigtig mange mennesker. Ja. Hvad mener du så, at folk overser? Bare sådan den almindelige person, hvad overser de ved stofmisbrug, folk, der har været brugt stofmisbrug eller er hjemløse? Hvad tror du ligesom, de ikke ser dem? Du møder dem i hverdagen, men ser de dem egentlig? Hvad mener de? Altså, hvad mener du, de overser? Jamen, jeg tror, vi alle sammen som mennesker har den her evne til at dømme andre, før man kender dem. Jeg har i hvert fald lært, at en stofmisbruger er jo ikke nødvendigvis den, der sidder nede i Istedgade med en nål i armen. Der er jo rigtig mange ansigter på at være en stofmisbruger. Det er også det her med de mennesker, man møder på sin vej. Der kan man jo sige sådan, jeg kender dit navn, men jeg kender ikke din historie. Og det, jeg har lært, det er, at vi har alle sammen en historie. Men det er jo bare ikke altid, man får lov til at lære folks historie at kende. Så i forhold til det her projekt, I også laver, jamen, I er jo et miljø, et område, hvor at, der er folk, der lever et rigtig, rigtig hårdt liv. Men i bund og grund, så ved man jo ikke, hvad deres historie er, før man virkelig får lov til at komme helt der. Så jeg tror, at det, der sker i vores samfund, det er, at nu er stofmisbrugere jo rykket væk fra Istedgade for eksempel, ikke? Stofmisbrugere kan jo være i alle samfundslag. Hjemløse er jo heller ikke nødvendigvis den, man ser sove på gaden herinde i København. Det kan også være unge mennesker, der af en eller anden årsag ikke har noget hjem, og sover her og der hos forskellige mennesker og sådan noget. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt, at I laver sådan et projekt, og der kommer fokus på det her med. Jeg ved jo også godt, at nu ligner jeg jo heller ikke en typisk person, der har levet et hårdt liv, som hjemløs og misbruger og alt det her. Så det er det her med, når man fortæller sin historie, så skaber det jo også noget mere fokus, og det skaber noget mere åbenhed i forhold til, hvad er det for nogle mennesker, der har en hård historie at fortælle. Hvordan ser du så fremtiden for ligesom det her fokus på stofmisbrug eller hjemløs? Ser du en positiv fremgang i samfundet? Er det negativt, eller hvordan egentlig? Ja, så det jeg kan blive trist over, der er også noget positivt, men det jeg sådan bliver trist over, når jeg skal tænke over det, er, at dem med misbrug er jo ikke blevet mindre på de 20 år, der er gået i mit liv. Tværtimod synes jeg jo, at det er noget, man ser mere og mere.
og også i medierne og på de sociale medier, og folk, der står frem og sådan noget. Jeg synes, det positive er, at der er mere fokus på det. Både fra politikernes side, kommunens side, medier, folk, der tør stille sig frem. Som også laver sådan et projekt. Der er også rigtig mange unge mennesker, af min erfaring i hvert fald, der begynder at interessere sig for det her. Og jeg tror på, jo mere fokus der er på noget, jo mere bliver fordomme, stigma, fordømmelse, forudindtagelse, de bliver nedbrudt jo mere der bliver snakket om det. Jeg har også den der med, at det skal snakkes ihjel på en eller anden måde. Ikke? Ja. Så bare som det aller sidste. Det er måske et lidt dybt spørgsmål, et let spørgsmål, men når du egentlig tænker, alle mennesker egentlig, i hvert fald til dels tænker det her, en dag ikke er her længere, død, men du er 90, har levet et godt liv, alt har været fint. Hvad vil ligesom godt, hvad vil du gerne have taget med dig, hvad vil du gerne have, at folk skal huske dig for, hvad vil du gerne have efterladt? Ja, det er et stort spørgsmål. Ja. Når du spurgte mig, da jeg var i mine 20'er, så havde jeg jo ikke anet, hvad jeg skulle svare på det. Jeg tror på, at noget af det mest dyrebare og værdifulde, man kan som menneske, det er jo bare min holdning, ene og alene, det er at give noget af sin tid og noget af sig selv til et andet menneske. Jeg håber, at når jeg om 30 år, forhåbentlig stadig er, at jeg kan kigge tilbage på, at jeg netop har gjort det. At jeg netop har givet min tid og noget af mig selv til andre. Og jeg håber også virkelig, at det er det, jeg vil blive husket for. Det er derfor, jeg går den her vej. Det er derfor, jeg stiller mig frem i forskellige situationer. Derfor, jeg har det arbejde, som jeg har, min uddannelse. Det er, at jeg vil rigtig gerne huskes for, at jeg var en, som ikke bare har den her vilde, voldsomme historie med mig, men jeg vil gerne huskes for det, som jeg gør i dag, og forhåbentlig får lov til at gøre i rigtig mange år. Og det er at gøre en forskel for andre. Måske bare noget mere sådan en helt anden spor. Kan du måske have lyst til at uddybe din sådan, fortælling omkring det her misbrug og fester, for eksempel? Hvordan har en normal hverdag set ud, dengang du havde det allersværest? Og der havde det allersværest? Jamen, jeg har været så langt ude, at min hverdag på det tidspunkt var jo jagten på det næste fix. Det er jo sådan en standardsætning, man hører, har jeg i hvert fald selv hørt, fra mange stofmisbrugere, at jamen, man levede kun for jagten på det næste fix. Ikke? Det var sådan min hverdag så ud, da jeg var allerlængst ude. Jagten på penge, selvfølgelig, til man kunne få det næste fix. Og jeg kan fortælle jer, at det er et super trist liv at leve. Super uværdigt. Meget mørkt. Sørgeligt at leve sådan et liv. Men det var sådan, min hverdag så ud. Altså, det var jagten på penge, så jeg kunne få mit kokain, som det var i rigtig mange år. Eller jeg også oddsede, altså gambling har været en kæmpe stor del af mit misbrug, og har virkelig ødelagt mit liv rigtig meget også. Ja. Så det var sådan, min hverdag så ud dengang. Vil du sige, at man nogensinde kan komme ud af sådan misbrug helt i hjernen, og for eksempel også ludomani, eller sådan sidder det altid sådan lidt i baghovedet, at man bliver lidt, ikke sådan, hvordan kan man sige, fristet måske? Altså, nu er jeg jo helt afholden for alle mine afhængigheder, jeg har kæmpet med rigtig mange år, så ja, det er muligt at blive afholden. Men jeg ved godt, at jeg skal være opmærksom resten af mit liv på ikke at gå tilbage til de her løsninger. Jeg kalder dem nye løsninger, fordi det har været løsninger på mit problem. Det har ikke været problemet med sig selv. Mit problem har jo været alt det, jeg ikke har kunne rumme og være i og føle sig og alt det her. Men jeg skal være opmærksom på, at når jeg bliver ked af det, eller der sker noget voldsomt, eller et eller andet rent følelsesmæssigt, skal jeg være opmærksom på, at jeg ikke går tilbage til de gamle løsninger, men bruger nogle af de løsninger, jeg har i dag. Og de løsninger, jeg bruger i dag, det er jo sådan noget med at række ud til mine venner, sige højt, når jeg er ked af det, har en meningsfuld uddannelse, har ligesom fået proppet rigtig meget værdi ind i mit liv, som gør, at det ikke er attraktivt for mig at gå tilbage til de gamle løsninger. Men den måde, jeg lever mit liv på nu, skal jeg jo gøre resten af mit liv, for netop ikke at risikere at falde tilbage til det gamle. Det tror jeg var alt, vi havde spørgsmål på dig. Tusind tak. Ja.